alle og velkommen tilbage til Talk to You Soon og en ny episode. Mit navn er Katrine, og i dag der har jeg rekrutteret Sigurd om bag skærmene, fordi at jeg i dag har vores første gæst med her på podden. Og øh, inden at jeg lige kommer til at introducere hende, så vil jeg lige sige kæmpe tak, fordi at I har været inde og lyttet til vores episoder. Og øh, som altid så kan I finde os på øh, Instagram. I finder os på Spotify, iTunes, YouTube, og der er link nede i beskrivelsen. Øh, men i dag, der kommer det til at handle om øh, den her uges gæst som jeg har glædet mig sindssygt meget til at præsentere og tage en snak med. Og øhm, det er en øh, en kvinde, som der er en af de få her i Danmark, som er IFBB-pro-atlet, men hun er også så meget mere end bikini-fitness, og det skal vi også snakke om i dag. Og øh, I har jo nok gættet det, fordi det står her på øh, episodens titel. Men uden gæst, det er ingen ringer end Julie Rastagn. Velkommen til! Hej, tusind tak. Jeg er så glad for at jeg må være med. Ej, det er så, så dejligt. Selvfølgelig. Vi er så glade for, at du vil. Ej, men det er så perfekt, at jeg sidder bare her med det luksusudstyr, og jeg er, bare, jeg er mega på. Jeg er yeah. så glad. <laughs> du er kommet helt til Ammer, fordi yeah. vi sidder jo faktisk på uh, sandspiseri inde i deres uh, festlokaler, og det er første gang du er her. Ja, yeah, det er allerførste gang. Det er simpelthen dejligt. Det er så dejligt at være her. Og jeg havde jo faktisk først inviteret dig på brunch herhen. Ja. Yeah. Men der er du i en position lige nu, hvor at du ikke kan spise mm, nej. det. Og det er ikke, fordi du er på prep, vel? Overhovedet ikke. Jeg er langt fra på prep. Jeg er på en måde på prep. Altså, ja. jeg prepper til, til det bedre liv, fordi jeg har kendt det der svamp i min mave, som er en sygdom, jeg kæmper med, som gør, at mine muligheder for at spise, hvad jeg har lyst til, er lidt begrænsede. Så jeg lever en form for restriktivt lige nu, men det er ligesom et, et bedre formål. Ja, ja. Og det kommer vi også til at snakke meget mere om i ja. dag. Æm, men som jeg også introducerede, så er du jo en, jeg tror faktisk, I er seks her i Danmark. Ja, er vi ikke seks? Jo. IFBB-pro-atleter inden for Bikini Fitness, øh, som er jo en underkategori til, ja, det her bodybuilding-konkurrencer, mm. som vi jo begge to er stillet i. Og øh, som jeg også sagde i introduktionen, så er du jo så meget mere end bare kinefitness. Yeah. Fordi noget af det, som jeg jo også synes er sindssygt inspirerende og fedt at følge med i, det er jo, hvordan at du ligesom har taget springet mod dine drømme. Mm. Æh, en ting er, at du måske, det kan i hvert fald høre lidt mere om i dag, sådan havde en drøm om at skulle vinde et brokort, som det hedder. Men jeg snakker mere om den her drøm om faktisk at gå selvstændigt og komme ud og hjælpe andre mennesker. Æh, fordi du er jo også online coach og hjælper en masse piger på dit team. Team Juicy. Ja, yeah, Team Juicy. Det er yeah, så godt. Yeah. Yeah. Um, og det kunne jeg tæn godt tænke mig at høre meget mere om i dag. Yeah. Men jeg tænker ikke, at vi kan komme uden om bikini fitness her. heller. Nej, overhovedet ikke, og det skal vi heller ikke. Nej. Men jeg kunne godt tænke mig at høre til at starte med, hvem er Julie, hvis du skulle beskrive dig selv? Ja, yeah, men altså, jeg kan jo forklare lidt. Jeg, bare, ja, jeg, kan bare fortælle lidt om mig selv, hvis det er. Yeah. Jeg er 22 to, to år gammel. Og jeg hedder Julie, som sagt, mange gange nu. Jeg bor i Vandløse med min kæreste Jonas, og vi har en lille hund, vi deler med en familie, der hedder Pablo. Øh, Udover det, som bare er sådan lidt basic, så vil jeg sige, at jeg er en meget sprullende pige. Sprullende? <laughs> ja, fuld af glæde, passion, power, øh, viljestyrke, øh, dedikation, som så også kan ses i form af, at jeg har valgt mit brokort. Mm. Øhm, jeg startede min egen business her sidste år. Og Som går fucking godt, ja det går fucking godt, det gør det. Yeah. Uh, altså, ja yeah, jeg vil sige, at jeg er en livsglad pige, og jeg vil altid sådan have fokus på at udvikle mig, have fokus på at blive bedre til ting, og hjælpe andre med at udvikle sig, og hjælpe andre med at nå i mål, om det er fysisk eller psykisk. Um, fordi at jeg ved, hvor stor en impact, det har haft på mit liv at gøre. Mm -hmm. det. Så ja yeah, bare sådan, jeg tror bare, at jeg er mega fucking livsglad. Ja. Ja, og jeg elsker at lære. Ej, og Lysen. det kan man virkelig også se. Hvis, hvis I ikke allerede følger Julia på Instagram, ja. så gå ind og gør det. Jeg så også, at du lige havde været på sådan et retreat. Ja, jeg har. Oh my god. Ej, det så så fedt ud. Det var som en drøm. Ja. Ej, men det var fantastisk. Det var bare ude i naturen og væk Back med to the root. Ja, lige præcis. Ja. Hvor kommer vi fra? Sådan, hvad spiser man dengang? Okay, det var, det var bare sådan virkelig væk med telefonerne, fokus på dig og de andre mennesker, du er sammen med lige nu, leve i nuet, og arbejde på nogle ting, som måske ja. er lidt svært, så man måske distraherer sig selv fra derhjemme. Ikke? Hvor var det henne? Ja, virkelig godt spørgsmål. Det var, det, var, var det i Danmark? Det var i Danmark. Ja, okay. <laughs> øh, Sakskøbing, hvis ja. jeg tager helt fejl, tror jeg. Ja, det var alligevel en time, halvanden væk fra København. Øh, men hold kæft, man. Altså, man følte, at man var væk fra Danmark. Altså, ja. sådan vidderligt, fordi... Det var bare sindssygt smuk natur, ikke at vi ikke har det, men sådan det var bare noget, jeg ikke havde set før ja. her. Og så ø, bare rolig omgivelser, sådan total glamping-telt og bål og hygge, det var så dejligt. Var du afsted alene, ja. eller var det... Ja, helt alene. Det var ø, min veninde, ø, Amalie, som havde været på det her retreat et par gange og snakket vildt godt om det. Og så tre dage inden retreatet, så var jeg bare sådan, okay, prøv at høre, jeg springer ud af det. Jeg springer ud i det nu tager bare afsted helt alene, ved ikke hvad fuck jeg går ind til, Nej. og det er, også, det er også det jeg tror er meget mig, jeg er meget sådan impulsiv ja. At gøre hvad der føles rigtigt lige nu. Ja, fordi noget du lige har fortalt mig, det er jo at øh, du lige har bestilt en billet til Bali alene. <laughs> ja. Hvad skal der for det Julie? Ja, men jeg vil bare gerne ud og sprede mine vinger. Ja. Tror jeg. Æh, jeg har altid været meget sådan gør, hvad der føles rigtigt for mig, Æh, og det har jeg følt, at jeg har lagt lov på. Æh, Ret meget de sidste par år, hvilket er mega ævle for jeg. netop føler at det er en værdi, som sådan er virkelig god at have, som jeg også sådan var virkelig stolt af at jeg havde. At jeg altid har lyttet til mig selv, og altid gjort, hvad der føles godt for mig. Mm. Um, og det har jeg haft tendens til at ligge lidt låg på her på det sidste, og ikke rigtig kunne sådan finde mig selv i det hele. Så nu vil jeg gøre noget, jeg har tænkt på længe, og det er bare at tage sted alene og jeg har faktisk heller ikke, der heller ikke lige sagt, jeg har ikke købt nogen returbillet, og jeg har heller ikke booket noget hotel endnu. Så du ved, det er vidderligt bare at tage dig ned, og jo, jeg har de første tre dage. Ja. Se mig omkring, hvor føles det godt at være, og så tage det dag for dag. Hvor er det sejt. Ja, og det er noget af det, som jeg også bare håber til lytterne derude, at de kommer til at kunne lade sig inspirere i det her afsnit. Det er egentlig det her med, ikke fordi at alle bare skal vågne op og så bestille <laughs> en, en, en enkelt billet til, til en destination. Endelig gør det, hvis I vil. Men, 100%. men det her med at springe ud i ting, egentlig nogle gange bare lytte til deres mavefornemmelse, og så ikke begynde at overtænke alle mulige bekymringer. Lige præcis det med netop, som du siger, at lytte til mavefornemmelsen. For tit, så kan ens tanker og ens hoved tage over. Mm. Øhm, og tit, så er ens tanker ting, man har hørt fra andre mennesker, og egentlig ikke ens reelle egen sådan følelse omkring en bestemt situation. Ja. Så netop det med at lære at sådan, lytte til ens mavefornemmelse, og det er også derfor, jeg netop gerne vil derned, uden at have bukket alt på forhånd. Ja. fordi... Man kan få en masse indtryk fra folk på sociale medier. Sådan nej, her skal du bruge her, det gør det være her, det gør det gøre. Hvorimod sådan, det er jo ikke sikkert, at jeg synes det. Nej. Og så har jeg booket en månedsrejse, brugt fucking mange penge på det, som måske egentlig ikke er det, jeg gerne vil. Ja. Så jeg 100% den er med mavefornemmelse, den er så rigtig, fordi man skal virkelig lære at skælne mellem ens tanker og ens følelser, hvad kroppen fortæller dig. Men jeg tror også at meget hurtigt, så kan man få, måske have en masse forskellige tanker og drømme, øh, men så er man rigtig hurtig til måske at tænke det værste om situationen, ja. og faktisk på en eller anden måde snakke sig selv lidt væk fra den her drøm, man måske faktisk har. Ikke? Og så, altså det værste, jeg kan forestille mig, det er, at vi sidder, når vi bliver gamle, og bare fortryder alt det, vi ikke har gjort. Det præcis. Jeg tror, det er vigtigt at sætte det op sådan, som du gør, at okay, vil jeg fortryde? at jeg ikke tog afsted eller ej. Altså, vil jeg være ked af, at jeg tog tilbage i en måned? <laughs> vil jeg ligge og grave over det, når jeg er gammel? Ej, det tror jeg ikke, jeg I ved. think not. Præcis. Yeah. Så ja, virkelig, altså bare spring ud i, i det, sådan get comfortable with the uncomfortable. Og noget andet, du jo også har sprunget ud i, det var jo bikini-fitness. Ja. Yeah. Og jeg har jo bedt dig i dag om at tage en særlig ting med, mm. noget som der ligesom enten har været sådan lidt et turning point for dig, noget der i hvert fald har en helt speciel betydning. Og hvad er det du har taget med? Ja, jeg har jo ikke, ja. jo, jeg har taget noget af det største jeg har oplevet med. Jeg har bare taget det er sådan en lille fin. Øh Ja, jeg der ser med på YouTube, kan se, at yeah. Julie sidder med et lille badge. Jeg sidder med et lille, ja, det med et batch, det hedder jeg. Yeah. Et lille batch. <laughs> ja. Jeg har lige hvad fuck det hedder. Jeg sidder med et fint lille orange batch, hvor nummer 59 sidder på. Og det har jeg taget med, fordi det var det nummer, jeg havde på, da jeg vandt mit pro-kort i november 2021. Ja. Yeah. Men det er jo sådan, når man stiller op, så kommer man til øh, indvejning. Ikke fordi man bliver varet, men man bliver ligesom tjekket ind. Og der får man så et nummer. Øhm, så dommerne kan holde styr på dig. Og der var jeg nummer 59. Og det var den dag, du vandt dit brokort og det blev det. professionel yes. i bikini-fitness. Ja. Og til dem derude, som måske ikke helt er inde i det her med bikini-fitness. Hvad, hvad er det så, det her bikini-fitness er? Jamen, det er jo en, som du også siger, en underkategori til noget bodybuilding. Øhm, det er en sport, en... Jeg vil kalde det en ekstrem sport, mm. hvis jeg må. Yeah. Det er, øh, hvor du ligesom prepper dig selv, øh, gør klar til en specifik dag, hvor der er et show. Og det kan tage alt imellem. Det er jo så forskelligt. For mig tog det seks uger, men for nogen tager det 24 uger. Og det er altså meget kort til jer derude, så hvis man går med en yeah, så <laughs> om, at man gerne vil kinefitness, og tænker, jeg yes, der er et show om seks uger, så... Øh, don't you fucking do it. Det, <laughs> nej. Det, altså, jeg var klar yeah. før det ikke. Men ja. øhm, det tager et, et par måneder, hvor man så er en, på en bestemt diæt øhm, med et bestemt træningsprogram, og man følger de her planer hele vejen frem til showdag øhm, med en coach i hånden. Og det er så for at kunne stå på scenen med en masse andre smukke seje piger. Og så har jeg muligheden for at vinde det her kort kort fortalt. Synes, mm. Det var lidt yeah. det. Um, og det er oftest folk, som i forvejen går meget op i kost og træning, um, har måske har trænet et par år før, eller eventuelt er coach, eller sådan nogle ting, som får interessen for det. Hvor lang tid um, havde du trænet inden? Ja, øh, Jeg havde altså, styrketrænet, seriøst trænet i måske et halvt år, mm. um, men... Jeg havde været en cardio-bunny before, du ved. vi er så alike? <laughs> yeah. altså, trust me, jeg har jeg har trænet i mange år, yeah, hvis yeah. man skal spørge om, min gamle jeg. Men altså, ordentligt trænet, hvor jeg fik ordentligt mad og havde styr på min kost og styr på min træning. Hvis vi havde gjort dernede et halvt års tid, yeah. før jeg startede diæt første gang, ja. Og det her med, at du snakkede netop om, at man jo har en coach, ja. og det er jo faktisk også øh, blandt andet derfor, vi også ligesom kender hinanden så godt, ja. det er fordi, vi faktisk har været under vingerne begge to på en anden proatlet, nemlig ja. Stine Scheinbar, Stein. Stine, ja. Yeah. Og ej, big shout out, hvis I heller ikke følger hende. Gå ind og gør falken, det. Fucking gør det. Hun, øh, hun er virkelig også en af grundene til, at ja, jeg har lært meget af mig selv gennem Stine. Mm. Helt vildt meget, og har virkelig sådan kunne spejle mig selv i hende. Hun har virkelig været en kæmpe hjælp. Ja. ja. Og hvornår var det, du startede ved hende? Jamen, jeg var jo først på et forløb hos min kæreste Jonas. Ja. Øhm, og det var egentlig fordi, at jeg vil gerne vide lidt mere om koster træning, så jeg startede hos ham. Så det var før sådan at du egentlig havde tænkt at du skulle stille op. Jamen jeg vidste slet ikke hvad det var. Nej. <laughs> altså overhovedet, altså vi snakkede okay, jeg kan lige fortælle sådan så det giver mere mening, mm -hmm. men jeg startede Jonas i 2019 øh, med formålet om bare at lære mere om min krop og mig selv og med især med Fordi ja. at Jeg vidste ikke hvad jeg skulle spise. Jeg vidste ikke hvad man måtte spise, fordi jeg troede der var noget man måtte og ikke måtte. Ja. Så han lærte mig en masse ting. Så blev vi så kærester, og så tænkte jeg, okay, for at jeg skal blive ved med at kunne tage deres ø, så Det er, hvor jeg klienten scorer træer. Ja. <laughs> <laughs> oh my god, ja. Yeah. jeg elsker det. <laughs> Efter et par PT'er ja. i gym. Men um, Ja. Mm. <laughs> jo, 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 det er sgu rigtigt nok. Men Nej, men jeg var sådan, okay, hvis jeg skal blive ved med at tage det seriøst, så bliver jeg også nødt til at lade være med at have min kæreste som coach, som bliver ved med at sige, Åh skat, det er fint nok, vi går bare ned og blander slik, fuck det der. Og ja. du. Han var min coach, så han ja. gav jo en fuck. Øhm, og jeg gav jo også en fuck, men jeg havde også brug for at have altså fortsat med det, for det gjorde mig glad. Ja. Så jeg var i Dubai med min kæreste, helt tilfældigt, og der møder jeg så Stine mm. og Daniel, som er hendes mand. Øh, igennem en fælles ven, så var vi ude at spise sammen, og jeg havde det bare vildt godt med Stine den dag, og fandt ud af, at hun så var kvalificeret til Olympia, som er det største show, du kan være kvalificeret til inden for, for sporten. Mm. Og så tænkte jeg, hmm, jeg har brug for en ny coach, det bliver Stine. Ja. Så jeg startede hos Stine. I Igen meget impulsivt, ikke? Ja, ja. Igen, ja. Julie. Altså, det er bare, jeg tror bare... Der står bare impulsivt pande på dig. Det, det gør der, men altså, sådan, jeg er virkelig glad for det, for ja. at være helt ærlig. Men ja, vi startede hos Stine faktisk, tror jeg, to dage efter, at jeg havde mødt hende. Øh, og så fik jeg planer, og så øh, var det også bare med formålet om et, øh, hvad kalder man det jo, et godt frem mod sommer. Ja. Fordi jeg havde ligesom bulket førhen som er, at man spiser i kalorieoverskud og bygger muskelmasse, så vil jeg tabe lidt fedt op mod sommeren, og det skulle Stine hjælpe mig med. Øhm, så jeg var hos hende februar, marts, øh, på kødt hvor en dag, så sender jeg hende et billede af mig og min form, øh, hvor hun så siger, okay, Julia, det her, det er kun, hvis du har lyst, men øh, der er et show her i Polen til maj. Skal du med? Og hvor var vi henne nu i forhold til øh, måneder? Ja, vi var i marts 2020. Okay, og det var så... 2021. Ja, så det var samme år i maj, at hun nævner det her show. Ja, ja. ja. Det, så der er show om to måneder. Ja. Øhm, og jeg havde været hos hende i halvanden måned på det ja. tidspunkt. Så det var meget sådan for skift fra ny coach til at få at vide, at man kan stille op. Og jeg, igen, impulsiv, <laughs> impulsiv lige i panden, tænker bare, det skal jeg prøve. Og ja. jeg anede ingenting. Jeg vidste, at det var en sport, fordi min kæreste dyrker den samme sport, mm. og han skulle op til samme show i Polen. Så jeg tænkte, okay, vi kan gøre det her sammen, det bliver lidt sjovt. Men jeg anede ikke noget om bikini-fitness overhovedet. Altså, jeg havde aldrig set det før. Men jeg tror også, det er super sådan. Altså, nu kommer jeg jo selv med en baggrund der ligesom dig, hvor at jeg også hoppede ud i det uden at vide noget. Og jeg tror altså, det kan være en kæmpe fordel. Ja, 100%. Æm, altså sådan, Selvfølgelig så vil jeg nu fremadrettet måske til andre sige, okay, find lige ud af, kan du godt lide at leve på den måde, før du bare siger, at det gør jeg. Ja. Æm, men, men det der med, at man faktisk er så grøn, som man ikke har øh, så mange forventninger til, hvordan en proces er, man er bare ja ja, kast alt i hovedet på mig, jeg er bare klar til at jeg lave cardio det bare. og spise. Ja. Og, ja. Det er det, men, man havde ikke havde noget at sammenligne det med. Nej. Så sådan lige meget hvad, så skulle det nok blive en, en stor oplevelse, fordi ja. du vidste ikke, hvad du gik ind til, men du vidste, at du havde lyst til det. ikke. Ja. Så sådan, jeg var sådan, okay, det synes jeg faktisk lyder mega spændende, lad os prøve det. Ej, men det synes jeg altså også er meget vildt, egentlig. Du har været i gang været halvanden måned, ja. og står og hører for nærmest første gang omkring bikini-fitness, og der er et show om to måneder, ja. som du siger, lad os gøre det. Ja, jeg ved ikke, jeg følte mig bare klar til at prøve noget nyt, tror ja. jeg. Og på det her tidspunkt i mit liv, der, der var jo corona. Ja, øh, gud ja, det var, ja, en ting. det var corona, jo. så sådan, det var ikke fordi, jeg havde så meget fokus på noget som helst, og jeg havde ikke startet mit firma på det her tidspunkt, og jeg var øh, lige blevet fyret for mit job. Øhm, Hvad lavede du for? Jeg var chef på Espresso House. Ja. Øh, og jeg alle blev lidt basically fyret i den periode ja. grund af corona, så jeg var sådan, jeg har vidt og lidt ikke rigtig noget at lave. Så alt talte faktisk bare for du skal Nye Præcis, jeg skal ja. prøve noget nyt. Og jeg er nemlig en person, der har brug for, at der sker noget. Øh, der skal være knald på, men der skal også være ro på. Ja. Øh, og jeg havde fået nok ro. Så der skulle ske noget. Ja. Øhm, så jeg tænkte bare, at det skal jeg. Og så var jeg vildt glad for Stine, og Altså, hvem, for hvem stoler ikke på hende? Mm -hmm. Når hun er olympiakvalificeret. Jeg tænker, hun er fucking styr på det her shit. Hun skal sgu nok få mig hen hvor man end man skal hen, for jeg ja, ved ikke, hvor man skal nej. hen, men sådan, bare hun er ved min side. ikke uh, Så ja, det gjorde vi. Vi startede direkte. Og du stiller jo så i Polen. Ja. Og det går jo faktisk rigtig, rigtig godt. Ja. Så altså jeg vidste ikke engang, hvilket... Altså jeg vidste ikke... Der er jo forskellige kategorier, og jeg anede ikke, hvad de betød, men jeg tog bare dem sammen, og det gik faktisk rigtig godt. Ja. ja. Fordi så går der jo ikke så lang tid, før at du jo faktisk så står med et brokort i hånden. Ja. Altså, hvornår var det, du sagde, du vandt pro-kortet? Jeg vandt det i november 2021. Så Godt, det cirka så du stiller, et halvt år efter. du stiller til din første bikini fitness konkurrence ever i maj. Ja. Og du har været i gang i, hvad der ligner, hvad, tre måneder. Og et halvt år efter står du som, på det tidspunkt tror jeg, du var nummer 4 eller 5, der havde, var professionel ja. i Danmark jo. i bikini fitness. Ja. What the fuck? Ja. Det er noget af en rejse. Det er jo for sindssygt. Det er helt sandsynligt. Ja, ja. Og jeg vil virkelig gerne høre lidt mere om den her, du vandt det jo i Alicante i Spanien. Ja. Og øh, vi har jo snakket sammen lidt før omkring det, men det jeg jo også synes, der er enormt inspirerende, det er jo det her med, at du jo også fik at vide fra en masse udefrakommende, egentlig som i, tan off ja. du skal bygge noget mere masse, kom tilbage på scenen, fordi at, Ja, du fik i hvert fald en masse sådan, kommentarer fra andre om, hvad du burde og ikke burde, hvor ja. du jo bare alligevel ender med at tage afsted. Altså, ja, hvad skete der der? Jamen, øhm, ja, som du sagde, fik jeg en masse kommentarer på, at Ej, men du er ikke stor nok, du er ikke klar i jule. Tag det med ro, det hele er gået så hurtigt. Gå nu hjem og hold en off-season. Altså, Slap nu af, agtig. Øhm, hvilket faktisk satte mit piss i i k. Lige mm. sagt. Øhm, fordi jeg vidste, jeg var god. Og jeg har altid sådan stolet meget på mig selv. Og øh, min, in, min, intuition. Og jeg vidste, at hvis jeg tog afsted, så skulle det nok gå godt. Ja. Og det var sådan en mavefornemmelse, jeg fik. Men det var også, igen, meget impulsivt. Øhm, fordi der var et show i Danmark. Ja. Lige inden, ugen inden jeg vandt mit kort, hvor at jeg øh, vandt min klasse og kom videre i overall, men vandt ikke mit kort der. Ja. Og det var så derefter, at jeg fik en masse kommentarer, hvor jeg så også fik at vide, at jeg bare skulle stoppe nu og så videre. men jeg vidste, der var det her show i Spanien, og det kaldte bare på mig. Mm. Så fire dage inden det show, der bestiller jeg billetter. Øh, helt alene igen. Jamen, du er bare. Vildt. Nu skal jeg bare afsted. Øh, jeg kan mærke, at... Uh... Lige pludselig ser man en story om, at Nå, Julie hun er ja. <laughs> ja. Jeg har også sådan lidt, at jeg gider ikke sige det til folk, fordi jeg vil bare gerne gøre det her for mig selv, fordi det handler ikke om andre, det Nej. handler om mig. Øhm, hvor jeg så kan se tilbage på det nu og tænke, okay, måske handlede det også lidt om andre. Ja. Øh, fordi jeg tror, at hvis jeg ikke havde fået alle de kommentarer, så tror jeg faktisk ikke, jeg havde taget afsted. Nej. Men ej, det er faktisk også fascinerende at høre, hvordan at netop egentlig alle de her ja, kommentarer og ting, folk har sagt til dig, og måske, for jeg så også, du har lagt en masse op også på sådan TikTok, at du nærmest får besked om folk, der bare ja, shamer. Ja. Øhm, men det for mange kan måske gøre, at man går lidt ned med fladet, hvor det på en eller anden måde bare er blevet en drivkraft, eller hvordan? Ja, det vil jeg sige. Ja. Det vil jeg 100% sige. Altså, men det er blevet en drivkraft, men det er også på en eller anden måde blevet sådan lidt at jeg føl har haft følt, at jeg skulle bevise noget over for andre mennesker. Ah, ja. øh, og lige præcis den del af det, kan jeg ikke lide mm -mm. overhovedet. Øh, men jeg har også bevist noget over for mig selv, netop, at jeg fucking ikke giver op, og jeg ja. stoler på mig selv. Øh, så ja, det blev en form for drivkræft. Blev så... du slet ikke græmt af det? Altså, sådan, mm. Eller havde du bare sådan... Nej, jeg blev ikke ramt. bare. Jeg, jeg, blev, ja. jeg, blev, jeg blev sur i momentet. Ja. Øh, tænk bare, hvor, hvor ved du det fra? Altså sådan, det, jeg har jo klaret det godt ja. altid, øh, og så synes jeg bare, at de personer er ja, nogle, ja, jeg ved ikke, hvordan jeg husker at sige det pænt, jeg ved ikke, om jeg bare skal være med at sige noget. Jeg synes, jeg synes det var tagligt. Ja. Øh, Hvad var det, folk sådan kunne sige, eller skrive for den sags skyld, måske gemme sig bag et skærm? Jamen, altså folk kom jo direkte hen til mig faktisk, efter det show i Danmark, Og øh, sagde, at jeg manglede baller, og jeg manglede størrelse, og at øh, jeg slet ikke var på det niveau, man skulle være på endnu, for at være pro-atlet. Øh, men jeg vidste også, at jeg havde 100 millioner andre mennesker, der troede på mig, ja. og inklusiv mig selv. Øh, så nej, det gjorde mig faktisk slet ikke ked af det, fordi at jeg vidste, hvor jeg var, og jeg vidste, at jeg havde evnen til at klare det, og jeg vidste, at jeg var meget tæt på. Fordi at jeg, inden jeg vandt mit kort, havde haft tre shows, hvor jeg havde vidderligt slikket på kortet, men fik det ikke med ja. Altså, jeg havde virkelig været tæt på. Så jeg vidste også, at det kunne godt gøres. Det skulle bare gøres ordentligt, og det skulle gøres med ro i maven. Ja. Ja. Og det fucking gjorde du så? Jeg gjorde det, ja. ja. Så hvad, du stiller i Alicante, og det er jo, altså, det er jo et stort show, ikke? Ja, det er faktisk et af de største shows, ja. det her Big Main Show. Ja. ja. Jamen, øh, jeg, tager også, jeg tager afsted alene dernede, og øh, har Stine på telefonen hele tiden. Mm. Og hun skal faktisk stille dagen efter mig, så hun er også selv rimelig presset, men vi fik det til at fungere. Og øh, jeg stiller så, og jeg tager faktisk hen til showet med mega ro i maven. Øh, har aldrig til nogen shows været så rolig før. Nej. Øh, der er forsinkelser, får vi at vide, og jeg er bare sådan, ja, yeah, yeah, whatever. Øh, det havde jeg forventet. Jeg spiser bare <laughs> lidt mere, og super fint, ja. ekstra pump. Ja. Altså, jeg tog den virkelig med ro, og jeg tror, at det er fordi, at jeg vidderligt mange dage op til lå og sådan kunne visualisere det ske. Ja. Jeg, jeg, så legit mig selv stå på scenen med en masse andre piger i min bikini, i den farve, den var, med det hår, jeg havde. Altså sådan vidderligt den måde, jeg var, hvad hedder det, smukseret på, og fik så set for mig selv ham her manden sige, Julie Milkov is the winner of the pro card. Du ved, jeg så det virkelig ske for mig, før det overhovedet skete. Hvilket gjorde det sindssygt virkeligt for mig, så ja. jeg sådan på en eller anden måde vidste, hvad der skulle ske. Så jeg var sådan lidt, nu går jeg bare ind og gør det, man skal. Så Gå ind og gøre noget, som jeg allerede har gjort. Ja, ja. præcis. Sådan, nu går jeg bare ind og gør det, fordi sådan jeg har jo set i mit hoved, at det sådan, godt kan ske. Ja. Jeg har set det for mig. Så sådan... På en eller anden måde manifesterede jeg lidt mit kort, føler jeg, fordi at jeg så det bare ske, og det virkede så naturligt for mig, at sådan, ja, selvfølgelig kan det da godt ske. Du er god, Julie, selvfølgelig. Hvorimod ja. førhen kunne man have været sådan lidt, ah, men hende der og ham der, ja. ej, hun er også bare mega god. Og hvor jeg ikke sådan fokuserede på mig, men jeg fokuserede på alle andre. Ja. Øhm, og her fokuserede jeg på mig og vidste, at sådan, jeg ja, for helvede, jeg har de kvaliteter til, at jeg godt kan vinde. Ej, men det er så fedt, også fordi ja. i forhold til, når man sådan... Lidt i forhold til alt det her med Jente og leve i Danmark ja. og så videre. Så er det bare alligevel så fedt at ture sige ens drømme højt. Altså, uanset hvad, fordi, når man, ligesom nu har, det har jeg også sagt her på podcasten, før, det der med at få det ud i universet, fordi uanset hvad, om det så er ens ø, drømme og prioriteringer ændrer sig, så vil man bare, altså, både ubevidst og bevidst, bare arbejde mere aktivt derhen imod ikke. Altså Lige præcis. Det Ej, men det Virkelig sådan. Det var virkelig en god oplevelse med det. Ja. Øh, fordi at jeg hvilede så meget i det. Og så tror jeg også, det hjalp mig ret meget at se alle dem, der ikke gjorde. Ja. Og det ved jeg godt lyder lidt tavligt, men sådan det fik mig bare til at være sådan, okay, Julie, du ved, du har dit på rene her, og du sådan, mm. du ved, du er god. Bare slap af. Øhm, du har Stine med dig, og har dig selv med. Altså, jeg var virkelig rolig. Det var faktisk, som om jeg mediterede hele dagen ja. igennem. Altså, det var helt sindssygt. Men det var måske også det, som der ligesom gjorde udfaldet i, at du faktisk kunne være i dit moment. Ja, det gjorde bare... mig selvsikker jo. Ja. Altså, jeg, jeg var selvsikker. Fordi jeg vidste, at jeg havde styr på det. Jeg vidste, at det var en realitet for mig, ja. at det kunne ske. Så jeg gik også bare ind og performede som en, der havde vundet. Ja. Og det virkelig, sådan, det var en fed følelse. Og her i Bikini så er det jo enormt meget også med udstråling. Yes. En ting er, du skal komme med en god form selvfølgelig, være i god condition, men det er så meget mere end det i den her Ej, kategori. Virkelig. Jo, ikke? virkelig. Altså øhm. Det handler virkelig om at vise din personlighed frem. Og hvis du går ind og viser, at du er nervøs, og er jeg god nok, og ja. ikke holder poseringerne længe nok, fordi jo, du ikke føler, at det er godt nok, det kan dommerne se. Mm. Det kan de. Altså, så bare ind og smil og sving med håret og ud med numsen og hold på posering poseringerne bare lige tre sekunder længere end de ja. andre, fordi du har styr på det. Ja. Det hjalp mig sindssygt meget, at jeg sådan havde gainet den sådan selvkærlighed til mig selv lige der. Noget, og, det, og det og det også noget man så altså kan bruge i alle mulige andre aspekter i livet, ja, altså, fordi det her med at stå på scenen, der er det jo total glamour og ja. som du siger, man får ordnet hår, makeup og man står i den smukkeste bikini og ja, man er virkelig bare shined op til den her ja. dag. Men det er jo kun en dag ud af altså så mange andre. Præcis. Og det er få sekunder, minutter. Ja ja. Eller en dag. Altså sådan, det kan godt være, at man siger, at det en dag, men det er vidderligt maks en time med alt sådan Præcis. på dagen, du bruger tiden på det. Ja, for nogen endda mindre, ikke ja, også? Ja, for nogen, mindre, for nogle er det været 10 minutter nærmest ja. kun. Ja. Så det er virkelig sådan, det er også tof, fordi man bruger så mange måneder på så kort tid. Ja. Så, ja. Men hvad synes du egentlig så, fordi at, altså, det her med en diæt og en prep og så videre at nogen kalder det jo måske så bagsiden af medaljen, men det er egentlig måske bare mere for at øh, komme lidt ind på, hvad du har følt har været udfordrende, fordi øh, når alt kommer til alt, en prep det er ikke for alle, Nej. og øh, hvis man sidder derude og måske har en lille drøm om, at det kunne sgu godt være, at det var noget for mig, så øh, tænker jeg måske, at vi kunne belyse nogle af de ting, man skal i hvert fald bare være afklaret og måske have en forventning om, at hvad er en prep? Ja. Hvad, hvad synes du har været det sådan hårdeste og mest udfordrende? Um, altså for at være helt ærlig, så tror jeg, at det hårdeste og mest udfordrende for mig har været efterfølgende. Ja. Um, og så tror jeg også, at når jeg er på prep, så er jeg så fokuseret, at jeg egentlig ikke lægger mærke til, hvordan jeg agerer og hvad der egentlig er hårdt. Men så kan jeg se tilbage på det og tænke, okay, der var jeg godt nok sur over mm. den mindste ting ever. Øh, ja. Fuck. Altså, man bliver jo lidt presset. Det ud, gør ikke? man. Øh, men sådan, jeg, jeg føler egentlig, alle mine preps har været super fine. Øh, og jeg er måske også lidt heldig i den forstand, at jeg har brug for meget med. Og jeg har, ja. skal ikke rigtig lave kardio. Øh, men det er stadigvæk, fordi det er, jo, det, er præp, præcis, lidt... det er jo stadig en prep, og man kan stadig og det er jo stadigvæk det her mentale i det ja. omkring, at for, selvom det kan lyde nice for nogen at sige, okay, Julie kan bare spise meget mad, men det kan jo også være hårdt ja. Tak med, at man måske også, hvis man heller ikke har været på prep så lang tid, og tænker, okay, alle de andre laver en masse cardio og spiser mindre. Altså, at det her Er rigtig, forkert så? Ja, lige ja. præcis. Det var meget den følelse, jeg havde faktisk, og det var det, der var hårdt. Ja. Det var, at Stine, jeg var hos, hun har jo et team med en masse piger. Ja. Og vi mødtes jo tit for at posere osv., og så kan man ikke lade være med at være sådan lidt, hvad ligger du på, og ja. hvad får du, og når sådan får man kommentarer, ej, skal du have bøger? Ja, det har jeg fået at vide, jeg skal have. Ja. Skal du ikke have? Ja. Du ved, man, man kommer til at tvivle meget på sig selv, og da jeg tog mig selv i det, der var jeg rigtig god til at øh, lukke ned fra de sociale medier. Ja. Øhm, fordi at ofte så er det jo sådan, at når der er et show, så er der mange... Der er ligesom prepper mod det samme show, så mm -hmm. man er ofte i, i samme båd. Så det er jo også der, Instagram bliver fyldt med, det, med prep øh, fra andre mennesker yeah. og andre aspekter. Øh. Men jeg valgte virkelig øh, her, den sidste gang, jeg stillede op her, at sådan virkelig lukke ned for de sociale medier, fordi for mig var det hårdt det med at at sådan se andre, og hvor vilde de så ud, og de gjorde det her, men det var slet ikke det, jeg gjorde. Mm. Øh, det tror jeg var det, der var hårdest for mig. Og så selvfølgelig også, det, det kan godt være, at folk bliver ved med at være sådan lidt, men du får jo meget at spise. Ja, ja, men min fedtprocent er stadig på 0%. Og det er jo det, der er hårdt. Det er jo, ja, og det er jo det, der gør, at hjernen får, altså begynder at blive i gods øjne, lidt underlig. Ja. Fordi hjernen er en kæmpe fedtklump. Og det er jo det, folk også kan forstå. Det der med, at øh, hvis der er nogen, der ligger ja højere i kalorier, men også synes, det er hårdt, det er så, altså, det skal der være så meget plads ja. til, fordi at vi er alle sammen forskellige. forskellige. Så hvad der måske vil være hårdt at ligge på, lad os sige, hvis du lå på, du lå på sådan noget 3000 jo ikke. Altså. Jo, det gør jeg til sidst. Men ja. sådan i min hårdeste, der lå jeg på omkring lidt over 2.000, tror jeg. Ja. Øhm, hvor andre måske ligger på 800. Ja. Og det er det, der er vigtigt at sige, sådan, som, fordi man er så forskellig også i forhold til, hvad man har lagt på tidligere, så kan 2.000 kalorier være lige så hårdt som 800 lige kalorier. Æm, så man må altså ikke gå hen og tænke, at ej, men jeg må ikke synes, det er hårdt, eller som i, at ej, skal jeg spise noget mindre, jeg er jeg ja. forkert osv.? Overhovedet ikke. ikke. Det skal også siges, at inden min prep, der, der lå jeg også på cirka 4.000 40 kalorier ja. inden. Øhm, så så du er jo halvering, så det er jo hårdt, fordi man har været vant til noget præcis. andet. Ikke? Og så igen, det handler også om at sådan ens ligevægtsaftale osv., og min ja. krop er i underskud, når den er på dit de der 2500, så er min krop i underskud. Ja. Og det er jo så forskelligt for genetik og alder og muskelmasse og højde og vægt og især bare genetisk. Ikke? Ja. Og sådan, når du er så langt ned, jeg kommer langt ned i fedtprocent på omkring de 2000 det er det samme som en, der kommer langt ned i fedtprocent på de 800. Mm. Fordi at min krop er lige så drænet for energi. Ja. Den har heller ikke fået nok energi. Fordi der er vores krop er jo sindssygt forskellige. Ja, fordi jeg, der, jeg er jo typen, som der hedder to timers cardio, og ja. 800 kalorier nærmest. Og det, altså, igen, det som jeg tror, der er vigtigt, det er ved sådan en her prep, at man selv aktivt har taget et valg om, hey, jeg prepper, og jeg gør det, fordi at jeg godt kan lide det. Ja. Øhm, og selvfølgelig så har man jo hårde dage, men jeg tror også lidt, hvad jeg kan høre på dig, det her med, at det er jo ens aktive valg, om man vil gøre det her til en pligt. Lige præcis, altså 100 procent. Altså for velærligt, så elskede jeg at være hver ja. ja Jeg elskede det, fordi det gav mig sygt meget tid til mig selv, mm -hmm. øhm, hvilket jeg faktisk synes var mega dejligt. Øh, og jeg kunne godt lide, at jeg vidste, hvad jeg skulle, og jeg kunne godt lide, at jeg kunne planlægge mine dage. Og jeg kunne godt lide sådan udviklingen og spændingen, og at man vidste, at man skulle på den der dag der. Og sådan, ja. Der er i hvert fald meget struktur, ikke ja. også? Ja. Og det giver bare noget, det der med, at man ligesom ved, hvad kommer der til at ske. Præcis. Jeg kender min dag ind og ud, ikke? Præcis, det, det gav mig ja. noget ro. Også fordi, som sagt, min kæreste dyrkede det samme. Så det var noget, vi også kunne gøre sammen. Ja. Og så har jeg heldigvis været så privilegeret, at... Hele min familie og alle mine venner altid har sådan forstået det ja. og støttet mig. Det er virkelig også vigtigt for folk, øh, hvis man starter en prep, at sådan virkelig få for, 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 hvad siger man? Helt godt bagland. Ja, præcis. Ja. for det formidlet ud til folk. Hvorfor ja. du gør det, og hvad det indebærer, og at det ikke er en forever thing. Ja. Altså sådan, fordi det tror jeg, at det er mange misforstår lidt, at for det er det, det, det er sådan, du ja. lever for evigt. Nej, ja. overhovedet ikke. Og i øh. hvert fald heller ikke det her med sceneform. Der er mange, når man kommer ned i den fedtprocent, og tænker jeg ikke, jeg vil også bare gerne se sådan ud. Nej, det vil du ikke, det og det er ikke holdbart. Øhm, og det var noget det her, du beskrev med, at det var måske noget det, du synes, øh, ikke nødvendigvis nødvendigt med det her med fedtprocenten, men det var tiden efter scenen, som ja. du synes var noget af den største øhm, ja. udfordring. det synes jeg. Hva, hvad er det, der udfordrer efter sådan en sceneoplevelse? Jeg tror, øhm, altså nu er jeg bare ærlig, det må man godt være her, ikke? Mm. godt så sidder lige og drikker <laughs> Jeg tror for mig, så øh, ødelagde det lidt øh, mit eget kropsspil. Ja. Æm, også fordi jeg i forvejen Anne Peter skal have rigtig meget med, for at kunne ja, tage på og bygge muskelmasse og komme tilbage til en normal, sund, velfungerende krop. Ja, det kræver meget med ja. fra min side. Æm, og øh, jeg tror, jeg havde rigtig, rigtig svært ved at acceptere, at jeg skulle tilbage til det. Ja. Um, også fordi du så lang tid på det tidspunkt havde været i en sceneform, ja. fordi du havde taget flere shows i træk. Præcis ikke? det der, og så sådan det, at lige pludselig skulle se sig selv med en anden krop, tror jeg var rigtig svært for mig, og det med at skulle slippe kontrollen, ja. um, var sindssygt svært, og det er noget, jeg virkelig også har. Altså arbejder med nu det med at -kontrollen. også en af grundene til, Bailey ikke skal være kontrollerende, yeah. men bare skal tages på gefynen. Øhm, jeg har altid været meget kontrollerende, og det var sindssygt svært for mig, at ikke skulle være det. Og øhm, så tror jeg også bare, at, at det hele var mega overvældende for mig at komme hjem som proatlet, øh, havde været afsted i Alicante helt alene kom hjem, og alle vidste, hvad der var sket. Alle havde ja. set livestream, alle havde set, hvad der var sket, og jeg havde ikke delt det med nogen. Og så kom jeg hjem og skulle fortælle historien om mig igen. Og så tror jeg, at jeg desværre dannede et billede af, at nu er jeg at atlet nu skal jeg se ud på en bestemt måde. Du har lidt skabt en intensitet omkring det her ja. fitness 100. Julie er pro-atleten ja. inden for bikini-fitness. Ja. Præcis, og jeg skal se sådan her ud, og jeg skal gøre sådan her, og mit liv skal være sådan her. Ja. For nu har jeg den her titel, og jeg skal bare være klar til shows, jeg skal stille op her og her og her, og jeg skal bare kvalificeres til alt, jeg kan kvalificere. Altså, ja. Jeg havde virkelig bare sådan lagt et major pres på mig selv, og jeg tror også, at presset kom fra andre, uden det har været deres hen altså, ja. hensigt. Men det med at få beskeder med, åh oh, du er bare den bedste, du kan nå så langt, og du er så smuk, som du er, og når du ser sådan her ud, og åh oh, du er bare vild, din genetik er sindssyg, og du når mega langt, og du skal bare fortsætte, så bliver man sådan lidt, åh, er det det, jeg skal? Ej, ja. det er det, jeg skal, fordi det er det, folk siger, at jeg er god til. Ja. Øhm, og så også fordi, det er også vigtigt at sige, fordi når man er så langt nede i fedtprocent, så er ens hjerne bare ikke altså helt optimal, og man er meget modtagelig over for andre, mm. og for folks meninger, og Ja, det er som indtryk. om, ens sensor og sådan noget, ja, det bliver bare forstærket gang i tusind, ikke? virkelig forstærket, ja. øhm, så jeg tror, at jeg dannede mig selv sådan et billede af, hvordan mit liv skulle være, og jeg havde sindssygt svært ved at komme tilbage til, til rette krop og ja, state of mind. Ja. Um. Men det du beskriver, det er jo faktisk, hvis man tager det væk fra konteksten omkring bikini fitness, så tror jeg, det er noget, som rigtig, rigtig, rigtig mange unge piger um ligesom kan nikke genkende til det her med ens ja. eget selvbillede og føle et pres, øhm, måske for sociale medier, for omkringliggende ting. Hvordan brød du med det, eller er du der stadig, eller hvor er du henne i dag? Fordi nu er der jo gået noget tid fra, at du vandt et pro kort, og øhm, faktisk er begyndt at bevæge dig lidt væk fra mm. den her identitet, som Julie, bikini fitness atleten, yeah. øhm, som jeg tænker, du har gjort bevidst. Ja, 100%. Yeah. Øhm, jamen, altså, det der egentlig skete med mig, det var, at jeg faktisk den dag, jeg kom hjem øh, på hotellet, øh, da jeg havde vundet mit, øh, mit brokort, fik de vildeste mavesmerter. Ja. Yeah. Øh, og blev sindssygt og pustet og havde så ondt i maven, lige da jeg var kommet hjem øh, og landet i sengen. Og øh, i starten tænkte jeg, at det er fordi, nu har jeg spist noget. Øh, det er derfor, jeg kan sikkert ikke tåle det her mad. Ja. Øhm, men månederne gik, og jeg fik det værre og værre og værre i min mave. Og fik så konstateret noget, der hedder candida, som er en øh, svamp, vi faktisk alle har i maven. Øhm, den er bare rigtig dum, når den går i udbrud. Og hvad, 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 hvad vil det sige? Hvad, hvordan mærker du det på egen krop, sådan? Når du har candida, så har du... Og pustet mave. Ja. Lige meget hvad du spiser. Du har sindssygt meget luft i maven. Du øh, har vekslende afføring. Den hårde eller den lyse. Ja. <laughs> øhm, oftest er det en blanding af dem begge to, faktisk. Hvor det er, Ej, det lyder du, sindssygt ubehageligt. så. Altså, prøv at høre, hvad der ikke er kommet ud af mig i <laughs> den toilet. jeg ved godt, det er klamt, men sådan... Det, Alt er velkommen her på ja, køben. det, var, det var faktisk nærmest traumatiserende for mig. Øhm, fordi oven i, at jeg fik det med min mave, havde jeg allerede lidt et svært forhold til mad. Ja. så det med at sådan have et svært forhold til mad, og være oppustet, og så tænke, ej, så skal jeg ikke spise, fordi jeg er oppustet. Ja. Det var sådan en ond cirkel. Det går ikke hånd i hånd. Nej, præcis. Ja. Og for så at jeg kunne komme på toilettet, skal man også have noget mad. Så du ved, alt gik jo bare men I tror du, at det, det her lidt forvringet billede af mad, var det kommet gennem sporten, eller hvordan? Eller har det været, hvad øh, var tidligere, eller er det bare blevet forstærket? Det er noget, jeg har kæmpet med, da jeg var yngre rigtig ja. meget. Øh, var en smule, ikke en smule, jeg var spiseforstyrret, da jeg var 16 til, 16 til 18 år. Øh, og kom, ej, jeg skal bøves. <laughs> sådan. Kom faktisk væk fra det, øh, inden jeg startede diæter og sådan noget. Ja. Og så kom det på en måde tilbage. Og jeg tror, det var det der med, at jeg sådan... Uh, nu fik jeg kontrol over ja. et eller andet igen. Ja, øhm, ja. så det kom tilbage i grundet diæter. Og det er jo også, fordi man lever enormt restriktivt, når man er på diæten. Ja. Og særligt sådan efter øh, et show, så bliver... Man bare også lidt spisestyret, Ikke at man nødvendigvis får en spiseforstyrrelse, men det her med måden, at man jo ligesom det man kalder at reverse sig tilbage. Ja, men måden, at man vil at ja, spise præcis, på. Præcis, mm. og kroppen jo bare hungrer efter noget, og alt går lige pludselig op i mad. Ja. Øhm, jeg lyttede bare ikke til den. og Det nej. var jo det, der ligesom gik galt for ja. mig. Øhm, ja, præcis, fordi kroppen hungrer, og, ja. og alle sådan de signaler din krop sender til dig det indre alarmer og det er virkelig bare vigtigt at lytte til dem ja. og det gjorde jeg ikke og jeg fandt så ud af at jeg havde den her kendt, det der svam um, og det så, er også vigtigt at sige til jer derude at fordi I mærker ophusethed ja, øh, så, så er ikke. det ikke fordi altså Julie hun har fået professionel ja. øh, vejledning og så videre så til bare jer derude bare Det er det ikke det, nej. det er ikke altid det um, jeg jeg havde også mange andre symptomer som angst og stress fik jeg konstateret okay um, og altså kroppen, den har jo også bare ja, altså, været helt vildt Og kan og... det det er bare mange ting, fordi maven og hjernen, kroppen, alt hænger sammen. Ja. Så ja, jeg fik konstateret, alle de her symptomer havde jeg, så havde jeg angst og stress, og jeg glemte rigtig tit ting. Ja. Jeg kunne glemme mine nøgler, øh, kunne glemme min aftale, kunne glemme, hvad jeg lige havde sagt og jeg var træt, jeg kunne sove en hel dag. Hvordan taklede du den periode? Altså, altså ja. var du sådan prøvede du at sætte en facade på eller lukkede du dig sådan ind eller? Jeg havde det så svært, øhm, fordi at ingen kunne finde ud af i starten kunne ingen finde ud af hvad det var. Nej. Øh, og jeg blev ved med at få at vide, at alle mine tests var normale, og jeg skulle leve med det her, det var bare sådan jeg var. Jeg skulle bare spise noget mere fiber og drikke noget mere vand. Den typiske. Ja, ja. Øhm, men så valgte jeg så at øh, snakke åbent om det på mine sociale medier, fordi jeg havde netop lagt det facade på, som du siger. Ja. Fordi at jeg følte, at det var et kæmpe tabu, at, at, min mave så sådan ud, og jeg havde det sådan, og det var underligt. Og jeg følte faktisk også, det lyder så underligt, men jeg følte, at hvis jeg snakkede om det, så blev det værre. Ja. Så jeg følte, at hvis jeg kunne stå op, og han, jeg kunne faktisk nogle gange kunne jeg vågne op og have en helt fin dag, og så ville jeg undgå alt. Sådan, omkring det. Jeg vil aldrig, jeg vil ikke snakke om det, jeg vil ikke poste om det, fordi så, tråd, så trådte så tråd vi i den. Ja. Altså, så gjorde vi det værre, fordi nu snakkede vi om det. Så jeg undgik det virkelig meget, og gik med det selv helt vildt meget. Øhm, men så, og jeg havde heller ikke lyst til at indse, at okay, det kunne faktisk være, at det er fordi, der er noget galt mentalt. Mm. At, at jeg har de her problemer. Jeg var sådan, nej, jeg skal bare have en pille, så er det væk. Var lidt sådan i fornægtelse, måske, om hvor alvorligt det kunne være. Ja, helt ja. vildt. Og nej, der er ikke noget galt med mig. Jeg har det godt. Ja. Jeg har en kæreste. Vi har det dejligt. Mit liv er skønt. Og du ved, jeg kunne ikke se, at jeg skulle arbejde med noget mentalt med mig selv. Øhm, og jeg gad slet ikke at, at acceptere, at jeg også havde angst og stress, mm. selvom jeg fik nogle voldsomme anfald nogle gange. Øhm, men det gik så op for mig, okay Julie, det, det er ikke sådan her, du skal leve. Nu tager vi fat i en psykolog, ja. der, skal, der skal snakke som, om din Hvor fortid. Godt. Ja. Yeah. Um, og efter det, så fandt jeg frem til en helt fantastisk um, gut health coach, hedder det så. En mavespecialist i USA, og to her i Danmark, som har hjulpet mig rigtig meget. Fordi du er jo stadig. Du døjer jo stadig ja. lidt med det. Men ja. du er jo et helt andet sted hen, at ja. du ikke vidste, hvad det var. Præcis. Um. Jeg er virkelig, altså, alle mine symptomer er meget. Altså sådan. Altså, jeg kan håndtere dem bedre. Og de dage, jeg så får dem, der plejede jeg at lukke mig inden og være monstersur. Og for anfald og ikke give noget. Men nu ved jeg, hvordan jeg skal håndtere dem. Og sådan symptomerne, den måde, jeg reagerede på dem, hvis jeg reagerede dårligt på dem, blev det jo også bare værre ja. i maven. Ja. Øhm, og ja, jeg har bare meget, altså mine symptomer er der ikke lige så meget mere, men det er jo en proces, fordi min krop har været igennem meget i lang tid. Hvis man også tager min spiseforstyrrelse med, for da jeg var yngre, det er to år, mm. hvor jeg havde det dårligt. Øhm, og så diæter, det var så et år med hårde diæter. Så det er cirka tre år i mit liv, hvor det er, min krop faktisk ikke har fået, hvad den skulle, og jeg har ikke behandlet den, som jeg skulle, og jeg har været i fornekkelse yeah. i forhold til mine tanker og følelser, og lukket mig selv inde i en lille boks. Så man kan godt forstå, at healing kræver lidt mere end tre måneder. Og det er jo også en ongoing process, sådan i hele livet, ikke det her med hele tiden, yeah. og hvad end man bliver mødt af, så må man tage den situation og ligesom agere derudefra, ikke? Lige præcis. Æm, men jeg tænker også, og det kan lyde så klichéagtigt, men du har jo også fået så meget læring og erfaring i forhold til at møde modgang i pludselig, ja. ikke? Og ja. hvordan at man ligesom kan få, øh, få nogle redskaber også til ligesom at kunne spejle sig i, når klienter kommer med nogle problematikker, ikke nødvendigvis, at de kommer og har det samme som dig, men det her med, at man får nogle tankemønstre, møder noget modgang, ja. Fordi i mellemtiden, i forhold til alt det her, du lige har forklaret om din rejse, så sprang du også ud som selvsindelig. Ja, det gjorde jeg. Ja. ja. Og det er jo så fucking sejt. Ja, altså, det er jeg også glad for. Og du i dag hjælper en masse fantastiske ladies på dit team ja. mod at øh, blive den bedste udgave af dem selv. Fordi at det er jo også noget af det, man ser meget på din, øh, på din Instagram, det er det her med, at det er jo det hele menneske. Det er jo så meget mere end nu skal vi være klar til sommer og så videre. Det er præcis. Så, det er Mind, Body and Spirit. Yeah. all the way. Hvad, altså. Fordi hvad er det, man øh, du tilbyder, og giver dine ladies på øh, TVC? Jamen, jeg er jo online coach, så jeg tilbyder kostertræningsplaner. Mm -hmm. øhm, Skærd og øh, Og coaching dagligt. Øh, men jeg er begyndt at udvide mit firma til at blive lidt mere mindset fokuseret. Så jeg er i gang, eller jeg skal tage en uddannelse her til januar. Ja. Mindset Coach-uddannelsen. Øhm, fordi jeg gerne vil være hende, der ligesom bryder lidt den... den Det billede folk har af en coach, tror jeg. Det er jo ikke nogen øh, hemmeligheder, der har været enormt meget op i medierne her ja. i sidste års tid. Øh, omkring online coaching og ja, coaching generelt. Øh, Præcis. Så, så det er, øh, ej, det forstår jeg så godt. Ja, Og jeg tror på, at man sådan ændrer. Hvis du ved at ændre det indre, mm. kan du ændre det ydre. Ja, for det øhm, starter jo indefra. Præcis. Altså. Og lad os sige, at man gerne vil tabe sig, øhm, og man bare har mega meget modstand mentalt, så bliver det også bare sværere. Så det med ligesom at give piger. Og drenge, I velkommen, boys. altså yeah. så er Jeg gerne. Det <laughs> Vi diskriminerer ikke, det er, det. overhovedet ikke. <laughs> men det med ligesom at, at lære, altså give folk en masse værktøjer til at kunne arbejde med sig selv, fordi tit så glemmer man sin krop. Mm. Man fokuserer kun på, hvordan den ser ud, men man glemmer virkelig, hvordan den har det. Okay. Og sådan glemmer at mærke den og føle den og trække vejret og sidde med sig selv og reflektere over tanker. og Hvorfor fik man det sådan her? Altså sådan, så kan man få det vildt dårligt. Og i stedet for at tænke over, okay, hvorfor trigger det her mig? Så smider man det bare væk. Og distraherer sig selv fra alt, mm. alle de alarmer, kroppen sender sig. Ja. Og det er bare så vigtigt, har jeg fundet ud af. Og det er jo også den måde, jeg healer min der på. Ja. For altså Jeg fik en masse værktøjer fra min mavespecialist, hvor jeg var sådan, okay, hvor er det vildt. At, hvorfor har jeg ikke gjort det her før? Ja. Og det bedste, altså den bedste gave, man kan give sig selv, det er jo at prioritere sig selv. 100%. Og, og så det er også det, man skal huske på, i at nu arbejder vi jo begge to med det her og hjælpe andre. Mm. Øhm, og det er jo også noget af det, som hvis man sidder derude og ønsker et forløb, at man skal være et sted, hvor man er klar til at prioritere sig selv. Og ikke tror, at af at signe op til et forløb, så har man løsningen. Det er jo et samarbejde, hvor at alle er forskellige, så man bliver nødt til at stille ind på den enkelte og det er jo ikke noget hvor at øh, tænker jeg heller ikke du bare tænker nå, det her det er bare et fase hvis du følger det så så kommer oh, du i mål huvedig, det er ja. jo hvor at man virkelig skal netop arbejde på det her med at ture ture træde ved siden af ja. fordi det er jo der man ligesom finder ud af okay det var ikke den vej jeg skulle gå så nu prøver vi at gøre noget andet det, ikke? det, det er virkelig trial and error ja. og så bare at stole på sig selv og den man vælger at, at samarbejde med ja um, Ja, men I mean, jeg synes, du er så girlboss, altså, Ajj, tak. virkelig. Ej, i lige måde. Ej, men du er så <laughs> <laughs> I lige måde, tak, virkelig Ajj, tak. jeg synes, det er, det er så inspirerende, det her med, at altså, hvad, du er 22 år og har opnået så meget allerede, og jeg ved, øh, det kommer kun til at gå én vej, og det er altså opad Julie. Ja, og det øh, er det. Og jeg tænker, vi skal jo tage nogle af de spørgsmål. Ja, det at, er jeg øh, så spændt på. Ja, oh, jeg er så spændt. <laughs> øhm, men inden da, så tænker jeg, mens jeg lige finder dem, hvis der sidder nogen derude, øh, og bare også ligesom jeg tænker, at du er fucking sej, og at du bare springer ud i ting osv., og, så videre, og det vil folk også, men at de tør ikke gøre det. Hvad er dit bedste råd til dem, der sidder derude, der måske har en drøm, som de lige nu ligger lidt låg på? Jeg tror, at mit bedste råd, det er igen at se indad. noget, noget der hjalp mig rigtig meget, det var at lave noget, der kaldes shadow work, hvor du vidderligt sætter dig helt alene og skriver dine frygter ned, de ting du ligesom ser som dine svagheder eller sårbare sider eller noget du frygter, og omskriver dem til noget godt, og siger dem højt til dig selv hver dag. Så for eksempel en af mine klienter, hun havde sygt svært ved at spise kulhydrater, så hun skrev, jeg er bange for kulhydrater, og så skulle hun så omskrive dem og skrive så, kulhydrater giver mig energi, kulhydrater er med til, at jeg kan have en vild træning kulhydrater er med til, at min krop fungerer. Så du ligesom omskriver dine frygter, og så prøver at se, hvor kommer de fra? Og så nogle gange så sådan handler det også om, okay, hvor, hvor kom den frygt fra? Ja. Er, det, er det en frygt, jeg selv har plantet i mit hoved, eller er det en frygt, fordi jeg har fået at vide på Google, at man ja. skal holde sig for kulhydrater? Mm. Altså virkelig prøv at sådan at sætte det op for dig selv. Hvor har du fået det at vide henne? Ja. Øhm, og træne sit mindset hen imod noget rigtigt. Det, hørte det. Sige. Ja, virkelig træne, Altså omprogrammere din computer basically, mm -hmm. fordi vores ubevidste jeg suger hver dag. Information, information, information ind. Og det er ikke noget, vi lægger mærke til. Men hvad du hører og hvad du ser på, altså dit, din hjerne er en svamp, og den suger det til sig. Så hvis du ikke sidder med dig selv hver dag og sådan siger de ting, du egentlig mener til ja. dig selv, så tror din hjerne en masse andre ting ubevidst, mm. og det er ikke noget, du selv har gjort, men det er noget, du har kigget på. Og det er sådan, folk tror din hjerne så tror, det er. Det er jo også lidt, som man hører det her med typisk, hvis der er nogen, der også er blevet mobbet, og fået et eller andet at vide, så har de fået det at vide tilstrækkeligt mange gange, at ja. de begynder at tro på det. Ikke? Og det er jo det her med at Vi er vanedyr. Præcis, og husk mm. på, at hjernen er en muskel, så træn den til det, du gerne vil have den det er til at skulle være. Ikke? Det er også det. Så hvis du er vokset op med hele tiden at få at vide, at ja, penge, kom, falder, penge hænger ikke på træerne, penge er svært at få, bla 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 så har du også det mindset, når du er voksen. Mm. Altså, så bliver man måske lidt mere nej. Eller du ved, det er ja. virkelig sådan, prøv at sætte dig med, med de sådan forvrængede billeder, du har af ting, og se, hvor de kommer fra, og så omskriv dem, og så sige dem højt til dig selv. Og det er virkelig vigtigt, at du også siger dem. Og det kan godt være, at de virker mega overfladisk til at starte med, men trust me, din hjerne kunne tro på, at du var grim, så en eller anden dag skal den nok også tro på, at du er fucking dejlig. Så snak pænt til dig selv, lidt alle præcis. jer derude. Virkelig, lige præcis. Ja. Okay, jeg har fået nogle spørgsmål, ja. Julie. Og øh, nogle af dem, nu ser vi, hvor mange vi når, men nogle af dem, dem øh, har vi været lidt omkring. Men jeg tænker, at øh, vi kunne starte ud med øh, et lidt mere privat, måske noget med dig og din kæreste Jonas, som du også forklarede lidt om. Ja. Fordi der er en her, der skriver, at de ger, øh, hun gerne vil høre øh, om dit og Jonas forhold og hvordan det er at være kærester med en Ja. Fordi, hvem er det Jonas er, hvis folk måske er i tvivl? Jamen, Jonas er jo, som jeg gerne vil præsentere ham. Han er en main machine. Machine. Ja, ja, maskine. jeg er en Han er en maskine. Det er han, ja. på mange punkter. Men ja, main machine. Og øh, ja, jeg tror, at øh, man kender main machine, fordi at main machine har været med i Love Island, som er et reality-program. Ja. Øhm, Så det er det, de mener med, i hvert fald, at han er kendt. Jeg tror, hvad, altså, jeg vil sige, at det er jo derfor, han er blevet kendt. Ja. Men jeg tror heldig, altså sådan, ærligt, at han har været rigtig god til, at det ikke er det, folk kender ham for mere. Ja. Folk kender ham ikke som Jonas fra Love Island, men for May Machine, som er. Online coach også, og har masser af succes med hans klienter. Øhm, ja, og han er fandme også sej. Han er altså, pisse sej, øh, og han er ja, en maskine. maskin. Ja. Ja. <laughs> Men er det noget, du læ lægger mærke til? eller er det, Nu har I jo også været sammen noget tid, så ja. måske nu er det sådan lidt mere, altså det er jo bare hverdag. Men da I startede med at blive kærester, ja. var det noget, som der fyldte noget, det her med, at han var kendt? Øh, altså i starten? Øh, var han jo det? din coach? Ja, der var <laughs> han jo min coach Og faktisk, altså det var sådan, at Jeg havde jeg havde aldrig set Love Island øh, Så jeg vidste ikke Jeg vidste godt, hvad programmet var, han havde været med i Men jeg kendte ham ikke, jeg vidste ikke Altså jeg havde ikke set det Så jeg vidste godt, at han var kendt, men hvad Altså ja. hvem hvem er du rigtig, ikke? Øh, ja, så han var min coach der Vi kom sammen øh, Og i starten kan jeg huske, at jeg synes Det var rigtig svært øh, Fordi at jeg havde et snævert syn på mig selv. Så jeg var sådan lidt, jeg er jo bare mig, men han er en machine, han kan jo bare gå ud, og så vil alle have ja. ham. Øh, hvorfor mig? Ja. Øhm, så i starten synes jeg, at det var svært, at, at... Men det er måske også noget i forhold til det her med ens eget selvbillede, ja. hvor du var på det tidspunkt, ikke? Ja, 100 procent. Altså, I stedet for at nu vil du bare tænke, altså, hvorfor skulle han ikke ville have mig? Ja, hvorfor skulle Eik? han ikke? Præcis, det, ja. det er 100 procent. Men jeg så kæmpede meget med mit selvbillede, da jeg mødte ham. Ja. Men um, han har virkelig været med til at, at booste. Så det er ham evigt Ej, tak, men I jeg er, er også for. så cute sammen. Altså ja. sådan power couple der, altså. Ja, det, vil yeah. også, det vil jeg også, det også selv mene lidt. Ja. Yeah. Men, men jo, det havde en kæmpe indflydelse. Nu vil jeg sige, nu er det egentlig bare sådan... Han er Jonas, jeg er Julie, og en gang imellem får man lige en let fuck, når man yeah. går med ham på gaden, <laughs> ikke? Um, og har også blevet stoppet et par gange, for at fordi jeg er kærester med ham. Øhm, det er, super er han sygt. stadig stoppet i forhold til hans øh, sådan reality deltagelse, eller er det for Ej, det er main, -machine. main machine? Det er ja. også det, det er kun main machine. Ja. Så fandme det sejt, ja. at han øh, har kunne vikle den på den måde, mm. fordi der er mange der ikke, altså kommer videre derfra. Ikke den Men jeg tror også tænken. det har været øh, virkelig godt det der med at han tager, har taget den i den retning øh, og gjort det på et tidspunkt før at det kom. Al den her bølge med, yeah. at man hvis man var med i et reality-program, så var det automatisk... Han er nået sådan, at den sin... Hvad hedder det? Um men også fordi han var jo også... Altså, han trænede jo alt det her også inden yeah. sin deltagelse. Ja, yeah, præcis. Og har vel... Altså, jeg synes, det er sejt, den måde, han bare har taget. Det synes jeg virkelig det. også. Det synes jeg også. Han har virkelig taget det til ny højde, ja. at være med i et reality-program. Ja. Så fandt man, har gjort det godt. Nej, det er... Men, øh, men ja, altså... Sejt. Vi... Øh, vi lægger ikke mærke til det. Jeg tror faktisk heller ikke selv, han sådan anser sig selv som at være en offentlig person, Jonas. Nej. Øh, hvilket er vildt dejligt. At Gør du det? Fordi det er der også et spørgsmål om, hvordan er det at være et offentligt ansigt? Ja, og det synes jeg er et vildt sjovt spørgsmål at få, fordi det antager jeg mig slet ikke som. Du er bare et lille Julie. Overhovedet ikke, men jeg kan alligevel godt se, altså sådan, at jeg er ikke så privat. Altså jeg deler alt, ja. og min Instagram er jo åben for alle. Øm, og jeg er god til at dele ud af min hverdag. Så sådan og du har også en stor følgerskare. Ja, det har altså, Du jeg, det har over 10... Hvor mange har du? 15.000 næsten. Ja. Ikke. Så, um, så der er mange, der... Er i altså, Nu det kan det jo godt være, at alle ikke ser ens stories og posts, men ja. der er jo potentielt jo 15.000, der kan sidde og følge med, ja. hver gang du ligger noget ud. Ja. Ja, og jeg tror, så det er godt mennesker. for mig, at jeg ikke tænker på ja. det. Ja. Fordi <laughs> det, det gør jeg vidderligt ikke. Um, og det er virkelig dejligt, at jeg ikke gør det, Øh, men jeg, jeg, jeg anser ikke mig selv som en offentlig person øhm, overhovedet mm. andet, end at at sådan mit formål med min profil, det er at sådan være et talerør for andre, der måske kæmper med det samme som mig, og ligesom at kunne hjælpe andre mennesker. Det er egentlig bare ja. det, jeg sådan er vildt glad for. at Jeg skabte skabt det community ja. til at kunne fucking hjælpe folk og lade lad dem være med at ligge på jorden og skabe sig og brokke sig over deres liv, men lad os få jer op, mand, i himlen, ja. hvor I skal være. Ja, Ej, det men godt. Jeg elsker det, fordi det er så rigtigt det der med, at vi skal fucking bare løfte hinanden. Ja, altså, vi skal. Fordi det, det er også det med, at ofte så de her positive ting, de kan bare prale af på os, ja. men lige så snart man hører noget negativt, så kan det bare, bum, sætte sig fast, det, det ikke? Og der det. skal bare dobbelt op positivitet for, at man ligesom, Hæverbaren, så Det er meget nemmere at være sur og negativ, Ay, end ja. det at være glad hver dag. Det er meget nemmere, desværre. Og det tænker jeg faktisk lidt alle et spørgsmål, ja. jeg også gerne vil høre dig lidt om. Det synes jeg er mega fedt. Øhm, det er jo fordi, du har jo lige også forklaret om det her med at være på et retreat, og mm. også det her med, at du faktisk lidt øh, havde visualiseret og drømt, at du vandt dit pro-kart, inden du gjorde det osv. Øhm, fordi jeg tror ikke, at... Nogen har øh, kunne undgå at se, at det, der er noget kommet noget mere spirituelt ind på din ja. profil også med, jeg har set med tarotkort, med krystaller og så Og der er et spørgsmål her: Hvad gjorde du gik fra at let til mere til det mere spirituelle univers? Mm. Jeg tror ikke at det er fordi, at jeg vil sige, at jeg gik fra det ene til det Nej. andet. Øhm. Men ser du dig selv egentlig som spirituel faktisk, fordi nu er det er lige ja. bare blød, ja. påduttet lidt her, ja, jo, ikke? Det gør jeg, det gør jeg. <laughs> ja. Øhm, men det er også vigtigt for mig at sige, at sådan, det handler virkelig om, at hvordan du gør det. Altså sådan, jeg, jeg har personligt selv haft lyst til at gå ud og købe kristaller, og jeg selv har selv haft lyst til at købe de her kort, men man kan også være spirituel på så mange andre måder. Så det er ikke fordi, der findes et bestemt kit for, hvordan du er det. Nej. Det er bare vigtigt for mig lige at sige, at ja, ja, ja. det er noget, folk godt kan lide eller interessere sig for. Men for mig var det fordi, at jeg begyndte øhm, på at skære ned på styrketræning øh, og skære mere op på noget yoga. Og så fandt jeg ud af, at jeg virkelig fandt en ro i det, og begyndte at sådan lægge mærke til at trække vejret ordentligt, og begyndte sådan at lave lidt ja yoga, spirituelle mm. meditationer og så videre. Og så sådan gjorde det mig bare sindssygt glad, og jeg sådan, ja, fandt bare en ro, jeg ikke havde følt længe. Og så begyndte jeg bare at researche på tingene. Øhm, så det kom bare mega naturligt for mig, ja. for at være helt ærlig, men... Jeg tror, at det er fordi, at jeg jeg har haft brug for at kunne have fokus på noget ja. andet end træning, som gav mig noget, som træning ikke kunne give mig lige nu. Ja. Øhm, og så føltes det bare virkelig naturligt for mig at gøre det den vej. Og synes det er en smuk måde at leve på, for at være ærlig, at man, man man tænker på en måde, at alt godt kan altid komme til mig og universet er altid for at hjælpe mig og der er ikke noget, du ikke kan. Du kan manifestere alt. Du skal bare fucking tro på det. Øhm, den måde og den tilgang til livet kan jeg sindssygt godt lide. Øh, og den har hjulpet mig sindssygt langt i min healingsproces med min mave også. Øh, så jeg tror, at det er derfor, jeg holder ved, fordi at jeg godt kan lide, at man ikke sætter begrænsninger på, hvad man kan opnå, og ikke sætter label på, hvad der er rigtigt og forkert. Men at man ligesom sådan mærker efter, og man bruger sig selv, og at en meditation kan være på forskellige måder, og en yoga kan være på forskellige måder, og krystaller kan betyde forskellige ting, i stedet for at man går ned i gym, og løfter en hip thrust på 200 kilo, og det giver lige præcis et form for resultat, mm. det er også mega fedt, det er slet ikke det, yeah. men at det her, det kan give så meget, du kan ligesom tolke det på din måde, yeah. um, det synes jeg var fedt, og det er sådan, ja, det er derfor. Amen. Amen, girl. Og jeg tænker også, det er bare lige for at understrege, hvis nogen skulle være i tvivl. Det er jo ikke fordi du på nogen måde fortryder alt det her med Nej, træning og så videre. Jeg elsker at træne. Ja. elsker det lige nu, har jeg bare ikke samme muligheder for det. Grundet ja. det, jeg spiser, ikke giver mig nok næring til det. Jeg er for træt, og ja. jeg lytter til min krop. Men 100% på, når jeg er rest, så er jeg tilbage. Ja. Øh, og jeg elsker at træne, elsker at bevæge min krop. Så det er slet ikke fordi, at. Jeg ikke kan lide den livsstil. Jeg har bare brug for at leve på en anden måde lige nu, for at kunne blive rask. Præcis. Så ja. det her med sådan netop at gå fra det ene til det andet, som du også beskrev, det er jo egentlig ikke, fordi du er gået fra det Nej, ene til det andet. Nej, um, Jeg er bare i position med atlet lige nu, og ja. det er det, der passer ind i mit liv. Åh, oh, der kommer et godt lille hurtigt et her. Ja. Bedste lifehack på diæt? Okay, altså uhas, der er mange. Ja. Altså, sådan. Okay, du kommer med en, så kommer jeg med en. Okay, jeg kan jo for eksempel... Godt. Okay, mm, oh fuck, der er mange Zoom, der er så yeah. mange. Øh, For mig kunne jeg godt lide at stege, altså hvis det skal være i forhold til mad, yeah. kunne jeg godt lide at stege min kylling absurd meget. Så blev det mega tørt, og du kunne tygge på det i lang tid, og det mættede mere. hej <laughs> <laughs> Jo. Okay, det er sygt. <laughs> vidderligt, altså vidderligt. Og så sådan, spise med en lille ske og lave yeah. glasur yeah. ud af min proteinpulver. Uh, yeah. Det var sådan... Det gør jeg faktisk i morges, selvom jeg ikke er engang på nej, nej, men ja, jamen, det var det der, jeg stand. fandt ud af det. Ja. Nu gør jeg det stadig, ja, men det var der, det jeg stand. fandt ud af at det. Er sådan, oh, det er Ej, man godt. bliver så kreativ på det. Det er så vildt. Man vild. finder så mange ting. Nej, er det ikke rigtigt? Ej, Ej. Ej, værdien, hvad synes du? Ej, men det er jo faktisk bare sødmiddel. Ja, sødmiddel. Ja. <laughs> sødmiddel og kanel på alt. Jeg ja. var faktisk en øh, masse på min... Øh, den her nuværende diæt, ikke nuværende, den sidste diæt, jeg havde, som der spurgte, øhm, om der var noget specielt ved kanel, fordi at jeg bare åbenbart havde på, post. Ja. Og altså, på æg også, ikke? Eller jo, lige præcis. Og sådan. Det egentlig meget lækkert. Jamen, ej, men lige så snart der er sød i, og så lige med ja. kanel, det er jo smagen af jul. Æ, ja. Så jeg tømte også alt for mange af de der søde midler. Altså, ja, det var, det, også det. Og så bare agurk. Altså, agurk, ja. det er bare som om, at det, bare, det giver den der crisp, og det er bare vand jo. Og Præcis, og så lidt selv på. Ja. Mm. Det er faktisk ret lækkert. Ja. Og så, altså, indtil man ikke må mere monster, ja. saft, øh, sodavand uden kalorier. altså. Man zero. drikker sig med Ja, det gør ja. man. Det gør man virkelig. Altså, faktisk noget af det, jeg elskede allermest, det var at lave sådan en kæmpe, dunk køleblomst, Sådan syroic Ja. Og, og så bare lidt citron i lidt. Øh, isterning, og så var jeg bare... Så var man kørende? Ja, ja, det var lidt godt. Ej, jeg synes faktisk også, det er godt, det, øh, hvis man for eksempel har øh, sin råvarer og så deler det op. For eksempel, hvis jeg havde et måltid, så øh, kunne jeg til sidst godt begynde, i stedet for at lave min øh, proteinpulver til glasur og op på min grød, så lavede jeg en lille proteinkage, ja. og hvis jeg nu havde også, i starten havde jeg også både ægge øh, og et æg, så lavede jeg ligesom sådan ikke videre for sig selv, og ikke altså det der ja. med, at man føler, man får yes, mere. nu har jeg spist forretten, nu går jeg til hovedretten, ja. desserten, det gør i jeg et faktisk også. Ja, præcis, det, det så føler du, at du får mere, fordi <laughs> ja. der er flere ting foran ja. dig. det er så sjovt. Men noget, jeg også gjorde faktisk, det var, jeg havde riskiks og shake på et tidspunkt. Ja. på min plan. Og, og sådan så. lidt Coco pops -agtigt. Jamen, så, ja, det, ja. Og det kan man også faktisk. Ja. ja. så kan du lave riskiks til Coco Pops. Ja. Men jeg lavede faktisk min glasur til Nutella. Ja, og puttet på riskiks ja. ja. Der var jeg sådan, totalt nutella ja. lige nu, og det var bare overhovedet ikke det samme. Men, Men det er det sjovt, fordi sådan. der er nogle af tingene, hvor man tænker, okay, det har så meget været, fordi jeg var på diæt Det der, det var så meget, fordi ja. jeg var på diet. Altså, fordi. Og så er der andre ting, hvor man bare sådan, ah, okay, det smager stadig godt. Ja, <laughs> det er rigtigt. Det er rigtigt. Altså, ja. altså, jeg har jo fået en kærlighed til grød grundet diet. altså Jeg elsker grød, jeg, jeg spiser kunne det hver dag. Det før. Ej, men jeg har aldrig spist det før. Nej. Jeg vidste ikke, det var en ting, Jeg kunne ikke lide så Nej, Jeg var også bare sådan, det er sådan noget, jeg får hjemme som mormor, når der <laughs> ikke er mere tilbage. det, men det er bare sådan, det er bare det bedste. Ja, og det jeg er jo også det. fordi, det er jo blevet her de seneste år, bare taget til next level med alt det topping, man kan få. Ja. Hvis man bare ser sådan noget som, øh, altså spise sted grød for sådan 20 år siden, kunne det jo ikke overleve. Så ville man bare tænke, er det fattig, man skulle Ja, præcis, <laughs> men det her med peanut butter og... Altså, en lille hack til alle jer, der er på diæt og så videre, som er vigtigt for for mig at sige det er, at øhm, nu der, når der er, man spiser så begrænset kost osv., så, så vil jeg virkelig anbefale, mig at man tog nogle mælkesyrebakterier for at passe på sit lille mikrobiom i maven. Ja. Øhm, virkelig øh, at spise en masse fiber, hvis ikke du spiser grøntsager, så tag noget husk, hold, hold gang i systemet og passe på din krop imens. Fordi du kan sagtens være på diæt og sagtens gøre dine ting uden, der sker noget. Men prøv så vidt muligt at holde styr på dine små bakterier i maven. De vil danse af glæde, hvis du gav dem lidt mælkesyre. Og det er bare sådan, ja, totalt Altså, nemt. det er virkelig ja. vigtigt, fordi man får bare ris, grøn proteinpulver, ikke rigtig så varieret med, øh, så det er virkelig vigtigt, at man sådan giver sin krop den næring og bakterier, den har brug for. Ja. Øh, for hvis man spiser det samme hver dag for længe, så ja, det kan kroppen ikke så godt lide. Ej, skide godt råd. Så den, ja, eller drikke greenspulver også. Greenspulver, det er virkelig, det var en kæmpe lifehack for mig. Det, er sådan, det hedder greens, ja. og så kan du få det med smag af sådan chokolade eller sådan noget. Nå. Så er det bare et scoop om dagen med noget vand. Um, og det smager faktisk virkelig godt. Så får du alle de grøntsager, du burde få på en dag. Ah, det, kan, det ved jeg også. Man kan få også kosttilskud, hvor ja. det nærmest er, når Præcis. man ikke får nok grøntsager. Det er også, det, så den er virkelig også den er god. Mm. Okay, altså der er alt for mange spørgsmål til, hvad vi kan nå. Men jeg tænker, at jeg lige øhm, udvælger de sidste sådan to-tre. Ja. Yeah. det um, ene, det, tænker bare det er meget sjovt for bare lige at få afklaret. Hvad vil det sige at være professionel i sporten? Det har vi snakket lidt om, men tjener man penge på det? Øh, det kan man. Mm -hmm. øh, men, men det er de færreste, ikke? Ja, det er det, og det er sådan jeg tror det for det meste er det sådan når du stiller til en konkurrence, så er det sådan top 3 der tjener lidt penge. Øh, men det er ikke noget, jeg vil sige man kunne leve af. Nej. overhovedet. Altså. Og mange af dem, som der faktisk tjener penge, det er jo fordi, at det er jo selvfølgelig kommet af, at de er gode atleter, men meget af det er jo sådan noget sponsorater ja, og så, så tjener videre. på den måde kan man... Ja. Okay, ja, det rigtigt på... Okay, ja, hvis du er en pro-atlet, som får succes, og folk får øjnene op for dig, så kan du måske starte en stor Instagram-profil, eller en stor YouTube-profil, som du kan tjene penge igennem. Ja. Øhm, men, men det er lidt... Det er jo ting, som der er uden omkring det, fordi faktisk de fleste, de ender jo faktisk med at bruge penge, selvom man bliver professionel. Ja. Fordi selvom at man får betalt sin show, så er det jo stadig transporten, det er stadig det at være på en diæt. Ny bikini. Ja, ja lige præcis. <laughs> sko. Netop. Rejsen, ja. hvis man skal til Så hvis I tænker, at det er fordi, I gerne vil tjene penge, så skal I ikke vælge den branche. Nej, og altså, alt i alt skal I bare kun vælge den, hvis det er noget, der virkelig har interesse for jer. Altså, fordi det er som sagt virkelig ekstremt. Øhm, og virkelig også øh, acceptere og anerkende som i, at det er ikke for alle, og det er helt okay. Ja, det er så okay, og nogen finder også først ud af det, efter de har været mm. til et show. Men så mærk efter, når du har stået på scenen, er det virkelig noget for dig? Og hvis ikke, så er det så fint. Altså, ja. sådan, det er virkelig vigtigt, at man lytter til den. Okay, det andet sidste spørgsmål her, det er, hvordan fandt du ud af, at du skulle være selvstændig, og hvad den største udfordring ved det? Uh, ej, igen, Jule uh, springer ud i alt. Det var vidderligt, <laughs> også bare fra den ene dag til den anden. Lenus, som jeg er hos, yeah. uh, er den platform, jeg bruger. Uh, og de har en, en masse managers derinde, som så havde scoutet mig, yeah. uh, og havde skrevet til mig, og sagt, at de gerne ville have mig derind, som online coach. Og jeg havde egentlig lang tid tænkt, at sådan, det gad jeg egentlig godt, fordi jeg mm. selv var så meget inde i det, men jeg var sådan lidt, okay, det kræver lidt meget af mig lige nu. Det gider jeg ikke. Mm. Men så skrev de til mig, at jeg kom ind til et møde, øh, og det lød bare super fornuftigt, og det var noget, jeg kunne stå ind for. Og så startede jeg egentlig bare der fra den ene dag til den anden. Så altså, faktisk var det ikke noget, jeg havde tænkt over længe. Det er ikke og sådan, at du gik i folkeskolen og bare havde en god op, at du skulle nej nej, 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 nej. Overhovedet ikke. Så det, jeg tror, det kom til mig sådan, fordi jeg var blevet atlet, ja. og så videre. Altså sådan, at jeg var så meget inde i den verden, at det ville give god mening for mig. Ja. Og jeg altid interesseret mig for koster træning. Øhm, men det var slet ikke det, jeg tænkte, så det var også meget sådan impulsivt. Og så må man sige, at en ting er så at tænke, Yes, man kan hjælpe andre, men det er jo også det har jo været op til dig, i hvilken retning du vil tage det ja, hele. Ja, om Jeg vil tage det seriøst overhovedet. Ja. Og det har jeg gjort vil jeg sige. Og det er mega stolt af. Mm. Øhm, jeg men har... er det bare lutter, okay Ej, det er det ikke. Nej. Det synes jeg ikke. Jeg synes, at øhm, det kan være svært for at jeg vil gerne være så autentisk som muligt. Øhm, men det kan også være lidt svært i forhold til, hvordan man skal vinkle den, for heller ikke at virke forkert, eller virke for meget. Ja. Eller jeg tror, at nogle gange kan jeg virke lidt for hård endda, eller sådan lidt for fremme i skoene, og man er jo heller ikke lyst til at jagte folk væk. Øhm, men det er det der med at finde balancen mellem, at man er ærlig, og man er 100% sig selv, men også hvad der sælger. Ja. Altså. Øh, så det har været Men lidt hvad hård. føler du sådan, har været udfordrende Ved at skulle være Selvstændig øhm, Og det her med at starte de helt eget brand op Og når alt kommer til alt Ind i at du er Din egen chef ikke? Ja, altså sådan, for, for at være ærlig Så er det nok sådan, det bedste jeg har gjort for mig selv ja. det er, At jeg vidt kan styre Min dag selv øhm, Og så også At jeg har et ansvar Jeg ved jeg har ja. 100 piger der venter på mig øh, ja. hver dag Så det er ikke sådan Jeg kan ikke bare lige ringe ind Jeg orker ikke lave kaffe i dag Jeg er syg ja. Fordi jeg har lidt et ansvar Og det ansvar det er jeg så glad for at have Og det holder mig i gang Og jeg er så taknemmelig for At, at være en del af de her pigers rejse øh, Og lære dem at kende Så det har faktisk virkelig gjort meget for mig Det har gjort mig meget mere produktiv og det har gjort, at jeg har haft meget mere lyst til at lære mere om andre mennesker, mm. og lære mere om mig selv, øh, og blive ved med at udvikle mig. Ja. Men det har været hårdt øh, i forhold til, hvordan jeg skal brande mig selv. Ja. Det var svært for mig at finde ud af, fordi jeg havde ikke lyst til at falde, falde ind i den der coaching-boks. Her er en kostplan i det er bare det, du skal gøre, og så er det det, og så kan vi skrive måske to gange hver anden uge. Ikke? Ja. Sådan, Nej, det gad jeg ikke. Så det var også sådan svært for mig, at sådan skulle... Ja, hvordan hvordan vil jeg have at folk skulle se mig mm. og så fandt jeg ud af bare være bare være autentisk. Fortæl om din rejse. Har været dig faktisk. Har mig præcis. Ja. Og jeg tror faktisk at grund til at jeg også fik sådan en del succes fra start, det var at jeg netop fra start åbnede op omkring hvad jeg har været igennem mm. og hvordan jeg er kommet til hvor jeg er kommet til øh, så ja. Og det er virkelig også bare altså til alle jer derude uanset hvad, så husk på, vi starter alle sammen et sted. Ja, vi gør virkelig. Altså. Okay. altså, det her, der hvor vi er lige nu, det er vel også et starting point for et eller andet. Præcis. Andet. Altså man er jo altid... Vi må tage eller... den her samtale igen om fem år. Ja, præcis. Og ti år. Det er ja. også det, fordi det her, det du laver nu med din podcast, ja. det er jo en starting point for noget stort for dig. Ja. Du ved jo ikke, hvad der sker. Der kan ske en masse gode ting med det. Præcis. Det er en starting point, og det er det, man glemmer nogle gange, hvor man egentlig har været fra start, versus hvor man er nu, ikke? Ej, og det synes jeg faktisk er en god segue til det sidste spørgsmål, som jeg synes var øh, et godt spørgsmål lige at slutte af på. Ja. Og det er øh, en, der spørger her, hvordan bliver man mere selvsikker? Ja, den er tricky. Nu kommer øh, Julie lige med opskriften på, hvordan at alle bliver selvsikre derude. Ja, så er det bare med at skrive ned. Eller? Ja. Ej, øh, altså, jeg ved ikke om... Øh, um Hvordan blev du mere selvsikker? Fordi nu har du også forklaret det her om, at du har jo faktisk kommet et sted fra, hvor du ja. måske manglede lidt af det her med selvtillid og ja. selvværd og eget, øh, hvad det hedder, selvbillede. Hvordan er du ind der, hvor du er? Act SF. Mm. Totalt. Ja, så. Altså, act SF, det hjalp mig sindssygt meget at gå så ind som om, jeg var der, hvor jeg gerne ville være. Og lidt sådan tænke, okay, hvad er det, jeg gerne vil have? Og så være sådan, okay, hvordan er hvordan er hun? Hvad laver hende her jul, det du gerne vil være? Hvordan er hun som person? Hvad for noget tøj går hun i? Hvad træner hun? Hvad spiser hun? Hvad gør hun? Og så gør de ting. Ja. Fordi altså, det kommer ikke til dig, hvis du ikke begynder på det. Ej, så, det er så godt sagt. Ja, så sådan, jeg var sådan, okay, hende vil jeg være fint. Hvordan er hun? Hvordan er hendes personlighed? Hvordan snakker hun med andre? Hvad arbejder hun med? Hvad går hun i at tøj? Så jeg ikke sådan lå og ventede på, at hun en eller anden dag blomstrede frem. Sådan, det gør hun ikke, hvis ikke du er hende. Take fucking action. Ja, så jeg startede med at, at være hende, jeg gerne vil være, og blev hende, jeg gerne vil være. Ej, fordi, ej, det, er, det er så smukt. Også ja. fordi, at det, det er lidt allerede det, som jeg tænker, man, i hvert fald jeg også preacher med, at man gør med målsætninger. Ja. Det her med at visualisere det. Præcis, visualisation mm. kan du virkelig komme langt med. Ja, Helt og vildt. så bare begynde at gøre det. Så ja. til alle jer derude, begynder at act like it. Act like it, ja. Yeah, og yeah. sig det til dig selv. Sådan, sig de ting, du ligesom har svært ved. Omskriv dem, som jeg også sagde før. Og så sig det til dig selv. Og så virkelig sådan, ja, gå i det tøj. Spis det mad, du vil. På det. Altså, hvorfor skal du ikke kunne gøre det nu? Yeah. Hvorfor skal du være en anden person for at kunne gøre det? Bare vær dig, og så sådan, tag den rolle, du er dannet oven i hovedet, du er. Og vær hende, fordi det er hende, du er. Uh. Eller ham. Ja, yeah, eller ham. Man ved aldrig. On that note, tiden yeah. den flyver afsted, yeah. Julie. Det gør altså, så, og det er fordi, at det, er, ej, det har været så stor en fornøjelse. Ja, i lige måde. Så dejligt. Tak for, at jeg måtte komme og sprede mine vinger her. Ej, selvfølgelig. Ej, det kan være, at du må komme med en anden dag, fordi yeah. jeg føler slet ikke, vi har snakket nok. Jeg er så frisk. Ja. Du siger bare til. Ej, men kæmpe tak, og jeg håber til alle jer derude, at I godt kunne lide det her afsnit. Og hvis I ikke allerede gør det, så gå ind, som sagt, og følg øh, Julie. Hvad er det, du hedder på Instagram? Julie Rostal underscore IFBB Pro. Og I har også en podcast. Ja, ja, der har vi, der hedder Brain Gains. Ja. Yeah. Og den kan du også finde på Spotify og på Instagram, Brain Gains underscore podcast. fantastisk. Yes. Endnu en gang kæmpe tak. Og til jer derude, vi lyttes ved næste mandag. Talk to you soon. Ej, kæmpe tak. Ej, så godt til mig. Ej, virkelig fedt.